Hvordan bliver det egentlig himlen? Det er der mange, der sådan har fantaseret over. Men Bibelen giver os et, et lille indblik i, hvordan det vil være det perfekte sted, der, når synden er udryddet, og vi ikke længere skal kæmpe med de ting, som vi plages med i det liv, vi har her på jorden. Og nogle gange kan det virke sådan helt surrealistisk, at det virkelig kan ske. Men hvis du tror på, at det, der står i Bibelen, de løfter, som er der, at det er sande. Hvis du har oplevet, hvad Gud kan gøre i dit liv, så ved du, at det her også er sandt. Og læs med mig i dag i åbenbaringsbogen, 21. kapitel, fra vers 1. Og der står, jeg så en ny himmel og en ny jord. For den første himmel og den første jord forsvandt, og havet findes ikke mere. Og den hellige by, den nye Jerusalem, så jeg kommet ned fra himlen for Gud, reddet som en brud, der er smykket for sin brudgom. Og jeg hørte den høj røst fra tronen sige, nu er Guds bolig hos menneskene. Han vil bo hos dem, og de skal være hans folk, og Gud vil selv være hos dem. Vi kan lige stoppe der. Det nye Jerusalem, det sted, som er perfekt, det er en virkelighed. Den, den jord, vi bor på nu, vil forvandles til en ny jord på et tidspunkt. Men det vigtigste er, som det står i det tredje vers her, at nu er Guds bolig hos menneskene. Han vil bo hos dem. Gud han ønsker faktisk at være blandt de mennesker, altså dem han har skabt, Han skaberværk. Og det har været hans største ønske helt fra begyndelsen, og jeg tror det var derfor han skabte menneskene, fordi han er så fuld af kærlighed, og han har lyst til at dele den med nogen. Men da menneskene valgte at gå væk fra ham og stole med på slangens ord end på Guds ord, så var han nødt til at fjerne sig fra menneskene. Men alligevel så havde han en længsel efter at bo midt i blandt dem. Og det viste han blandt andet, da han sagde til Moses, at han øh, skulle bygge et, øh, et telt, for at han ville bo midt i blandt dem. Det er det samme her. Og her bliver det ultimativt virkelighed, for her er synden fjernet for altid. Den vil ikke komme tilbage igen. Og øh, så kan Gud bo midt i blandt sit folk, og så vil han være hos dem. Og så vil det være, som det står i vers 4, han vil tørre hver tårer af deres øjne, og døden skal ikke være mere. Ej heller sorg, ej heller skrig, ej heller pine skal være mere. De det, der var før, er forsvundet. Så alle de her ting, som er så, så kedelige, så forfærdelige, døden, sorg, skrig, pine, det skal ikke være mere. Det er forsvundet, fordi det var før, er forsvundet. Så det kommer til at blive et paradis, det kommer til at være et perfekt sted. Og det er det, fordi Gud er midt i blandt os, og fordi han har fjernet synden fra vores liv. Så det, som er syndens konsekvens, er væk. Ønsker du at være der, så beder Gud i dag om, at han allerede nu må begynde på at fjerne det i dit liv, som holder dig væk fra ham.